Hej alle sammen og velkommen til den her video. Vi lægger den op på begge vores kanaler. Det her, det er tredje gang, vi prøver, fordi at, der er 2 gange. Nej, det er tredje gang. Nå, men vi skal hælde vand ud over hinanden, og hun har slukket alle gange. Så jeg har fået i alt hældt vand ud over mig 2 gange, hun har 5. Det er 5. gang nu. Nej, jo. 5 gange nu. Fuck. Nej, er du klar? Nej, det er faktisk... Vel lige. Det er fint nok. Nej. Buk dig ned. 3, 2, Nej, jeg tæller ned. 3, 2, 1 nu. Er det koldt? Nej. Jeg fylder den lige op. Nej. Pausen lige så Fylder jeg også. Det må du lige gøre. Jeg kan ikke. Jeg er helt våd. Så holder jeg med den ikke slukker. Og sådan så jeg ud, efter hun havde hældt over mig. Og jeg ved godt, jeg vender på hovedet. Jeg vender lidt på hovedet. Ja. Men jeg må hellere pausen, så jeg ikke kommer til at slukke den igen. Ja. Nå, ja, jeg pauser den her. Så er det blevet min tur til at finde ud over mig, og jeg glæder mig. Er det der? Nej, du skal længere derhen, Malu. Okay, det er dejligt varmt faktisk. Hvor står du? Du skal længere den vej. Okay. Jeg har en her. Der. 3. Det var bare rart. Det var som at være okay, prøv lige at vise, hvordan du ser ud. Jeg er helt det her. Det Nå, men ja, tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, hvis vi skal lave sådan nogle her videoer igen.